ikke dansk, hvor lokaltiden er 1:15. Af sikkerhedsmæssige hensyn bedes du beholde sikkerhedsbæltet spændt, holde stolryggen og bordet opslået, holde midtergang og nødudgangene fri for håndbagage, indtil skiltet med sikkerhedsbælterne er blevet slukket. Det er nu tilladt at slå flight mode fra mobiler og andet udstyr. Når du åbner bagagehylden, så gør det forsigtigt, så bagagen ikke falder ud. Og inden du forlader flyet, bedes du tjekke sæde, lomme og bagagehylde, så du ikke efterlader noget ombord. Rygning er først tilladt, når du befinder dig i et rygeområde. Hvis du har afleveret håndbagage uden for flyet før afgang, bedes du venligst huske at tage denne bagage med igen, før du går ind i terminalen. Og for din egen sikkerheds skyld og på grund af lufthavnens bestemmelser, bedes du vente ved flyets trappe. Kaptajn og hans besætning håber, du har haft en behagelig flyrejse med SAS og Starlines. Vi siger tak for denne gang og håber på et snarligt gensyn. Og have en fortsat god dag. Ladies and